Ja, selvfølgelig. Dernede. Nej, over på legepladsen. Han er lidt en taske her. Nej, jeg skal gå med dig. Okay. Skal I lige se den her? Hvorfor må du tage jakken af? Så er der fup. Så er der... Hov. Super sammen, så. Det er meget bedre. Woohoo! Lige meget sker. Vi lader dine ord her. Hey, Okay, vi skal vælge et sted, hvor vi bor. Hvor vil du bo, Nick? jeg vil altså gerne bo her. Sammen Skal med... det her så være den redde? Ja, sammen med dig. Vi skal finde et bedre sted nu. Fint der. Nej. Lulu, kan du bære den derovre? Ikke kun med en hånd. Ej, de vejer ikke særlig meget. Du kan bare bære den. Vi ses om lidt. Og vi er tilbage igen. Det her det er mig Lulus karton. Ja, hvilken er du lige, Lulu, mand? nu skal du lige vise territoriet over for Niklas.